sex, masser af sex og gerne analsex til hende. Og vips, så er migrænen væk. Jes Dorf skal skydes. Kvinder elsker i virkeligheden at være undertrykte. Tror jeg ikke. Hvis de er fede og grimme, vil jeg kun bagfra. Vil jeg kun bagfra? Nå. Hvad mener personen med det? Kan det ikke være lige meget? Nej, jeg vil gerne høre det. Nej. Jeg tilstår, jeg er russisk spion. Straf mig, slå mig i numsen og kald mig dyre navne. Nogle danske kvinder burde tvinges til at gå i burka. Så fede og grimme er de. Jane Fonda sluger. Det holder hende ung. Sluger? Hvad betyder det? At hun spiser alt sin mad i én mundfuld. Hun tykker ikke på sit mad. Når sluger?